Altså det mest ulækre, jeg har prøvet som mor, den er svær, fordi jeg er ikke en pyrrøv. Jeg er sådan set, altså jeg får det ikke sådan noget, når mine børn kaster op ud over det hele, hvis der er lort over det hele. Jeg er kold i røven, og jeg tager det bare i stiv arm. Ja. Så jeg synes egentlig ikke, at, at jeg på den måde kan sige, at der er noget, der er ulækkert, eller som jeg har synes, der var sådan sindssygt klamt eller ulækkert. Det synes jeg egentlig ikke, altså. Det ulækre, jeg prøver som mor, det... Det er et godt spørgsmål. Altså, nu er han kun 10 måneder, ikke? Så jeg tror, jeg har meget i vente, vil sige. Og jeg er ikke sådan en, folk var sådan, ej, det værste er at skifte blære. Altså, jeg er fuldstændig glad at skifte blære. Altså, jeg kan godt undvære det. Det er ikke sådan, så jeg tænker, åh, det bliver jeg ved med for evigt. Voksen blære. Nej. Der er nogle mærkelige tendenser, du har her. Der er jo nogle mennesker, der er rigtig mange mennesker, som der synes, det er enormt ulækkert. Ja, det er og det er jo først faktisk, når det er, altså lad os sige, der hvor det er, at Cooper han skal smide blæen, ja. Der begynder du måske at have det sådan, det er en rigtig menneskelort, jeg er i gang med, der fuck, du ved. Jeg tror, jeg vil synes, det er mere ulækkert, hvis han en dag kaster op ud over. Ved du hvad? En gang, når vi kommer til det ulækre, en gang, der har jeg ligget med Elton sådan her op over, og har man gylper. Ja, så gylpede mig lige ned i ansigtet. Jeg fik også noget ind i munden. Ja. Det var bare det skal stå. Vidunderligt. Nej, det skal stå. Ja. Det faktisk, der var lige en ulækker historie. Det kan jeg godt. Ja.